Nej, Clausen. Og jeg bor i Buresø-området på Toften, nummer 16. Og jeg har et meget godt forhold til Irina, som er min gode ven. Vi har været ude og gå ture, og jeg blev godt træt. Men jeg er hjemme nu, og jeg har det godt. Men nu du fortæller om Olga. Og Olga, da jeg gik i skole i Ballerup, der gik jeg i skole sammen med Thomas, som havde to dejlige søstre, som blev interesseret i Olgas sønner, som var militærmennesker, og de blev også gift med den. Og Olga, det er storfyrstinde Olga. Olga, det er storfyrstinde Olga, vi taler om. Hun boede på en gård i Ballerup, der hedder Laudrup Gård, og der lærte jeg hende at kende igennem de her to søstre, som besøgte hendes sønner. Tihon og Guri. Hvad siger du? De hedder Tihon og Guri, de to sønner. Ja, jeg husker ikke navnene. Men du var flere gange hos hende og drikke te, ja? Jeg var der et par gange og drak te, ja. Og hvordan du husker hende? Hvordan hun var? Hun var et levende menneske. Meget kærligt menneske. Mm-hmm. Men hun var et levende menneske. Sådan på den måde, at hun inviteret til samtale. Ja. Tak. Tak, Svin. Hende, også fordi hun var russer, tror jeg. Det var lidt for os børn. Jeg var på det tidspunkt en 15 år. Og du var født i 1900, da? Jeg er født i 1929. 29. Ja. Den 24. februar i 1929. Ja. Der blev jeg født på en gård, som lå uden for området, hvor hun boede. Men vi kørte på cykel til skole hver dag, og samtidig på ski. Hvis det var snevejr. Ja. Ja. Og så kom du på skole i Ballerup bagefter, ja? Og jeg var på skole, ja. Først gik jeg i skole i Knardrup, i sådan en skole, hvor der var to klasser. Jeg gik i skole i Knardrup i 4 år, og så blev jeg så overført, eller mine forældre sendte mig til Ballerup Realskole, fordi min ældste bror, han var elev der. Så. Hvordan du taler med Olga? Siger du de eller du? Det kan jeg slet ikke huske. Du kan ikke huske, hvordan. Jeg tror, jeg sagde du. Du. Det gjorde vi dengang. Ja. Men ja, det er også muligt, at vi sagde de. Ja. Ja. Olga var meget sådan frimodig. Mm-hmm. Ja. Det er også det, som jeg husker. Yeah. Jeg husker nogle billeder af hendes mand, som var russisk. Kulikovski, officer. Officer. Ja. Yeah. Yeah. Og hendes sønner. Ja. Yeah. De var også officer, mm-hmm, i Rusland. Mm-hmm. Men altså, de kom jo til Danmark som en slags flygtninge. Flygtninge, ja. Ja. Og der havde de en barnepige med, som jeg også lærte at kende. Okay. Ja. Okay. Hun kan nok kende mig. Kan du sige goddag til min søster? Ja. Bare sige noget. In English, please. Ja, hej. Hvad er det, vi kalder dig? My greetings. My greeting to you.